lettet fra Jomfru A. Spis blade i Jomfru Anegade. Vi er oppe alle sammen. Jeg er fra det. Og vi er de ubestridte mestre i bordfodbold. Nielsen står hernede og er ved at brække sig rent. Uden en hånd på munden og et hoste. Jeg er forviser. Jeg ved korrekt måde. Udmand. Jeg skal... Nej, ikke noget. Det er således ser det ud. Hvem bliver evig? Efter en bytur. Morgenfrost. Er vi friske? Jeg sover omkring kvarter. Det er bare lækkert. Prøv at tænke på, at Lille er simpelthen bare lort. Vi siger godmorgen til morgen. Godmorgen. Godmorgen. Er vi friske? Gudbrand. Godmorgen. Har du fat i på? God dag, kan du spille? Du, farmand. Landvej. Kæft, han er lækker over. Altså, jeg har set. Er der tilfreds med stuen, Landvej? Det var sgu ikke helt standard. Den var først hjemme i nat. Jeg tror, det kommer til at gå med de arme i dag. Landvej, lad os se. Superman. Træd ind. Fuck det lort. Jeg var vist det. 108. Jo, men.